Mit navn er Morten Lange. Jeg er motorcykelkørelærer her hos Nordstjernens Køreskole i Helsinge. Og vi skal i dag kigge lidt på, hvordan vi får startet en motorcykel, og hvordan vi kommer ud og køre på den. Ja, det første vi skal gøre, når vi skal ud og køre motorcykel, det er, at vi skal jo op og sidde på den. Og der har vi den stående på sideståfoden, sådan så at den står stabilt, når vi svinger benet over. Når man er kommet op og sidde, skal man huske at få ståfoden op. Det er for farligt at køre med den nede. Så har vi en tændingsnøgle. Sætter vi tændingslåsen, og der er det vigtigt, at man ikke bruger kræfter på den, fordi så bukker nøglen og knækker. Så inden man kører, skal man have indstillet spejlene, så man kan se det, der er bagved. Når man så er klar, så sætter man tændingen på, og ser, der kommer lys i instrumenterne. Og så inden man kan starte den, så skal man have tjekket, at nødstoppet er slået fra. Og er det, så kan man sætte i gang. Man trækker koblingen og trykker med tommelfingeren på startknappen. Kan man slippe koblingen igen. Ja, så er vi klar til at skulle ud og køre, så vi får tænding på, for vi starter motorcyklen, og inden vi sætter i gang, så skal vi huske orientering i spejlet over skulderen, tænde blinklyset og have lukket styrthjelmen.